Ja. Nå, Knudsen. Yes. Nu skal du se, hvad vi har fået lov til. Det er Ja. Grønlands første og eneste nye Outlander Kæft, den er fed, hva'? i verden. Den første i Grønlandland. Det er den nye Ingen nationalbil her i Nuuk. Ja. Den er fed, ikke? Det er sgu da noget helt andet. Prøv at se. Ja, det er noget helt, det er en Det er helt, noget anden, helt andet. helt ny front. Prøv at se, når vi tænder her. Ja. Klar. Bam. Den eneste Så har i vi landet. Iron Man næsten. Flot farve. Fed farve. Var det ikke, hvad sagde han? Astronaut. Astronautgrå. Astronaut. I hvert fald noget med måne. Det er vildt. Og prøv at se indvendigt, ikke? Ja. Prøv at lukke. Hvad er det? Prøv at tage en lille snuse derinde. Ja. Hvad er det, der lugter af? 18 døde køer, det kan jeg godt sige dig. Der er så meget læder derinde, at den lugter af 18 døde køer. Den er fandme flot. Den er sgu flot. er rigtig fin. Helt ny model nu. Helt splinter ny model. Gardiner, hvis man vil gennem svigermor af vejen, når man kommer kørende. Ja. Yamaha. Hvad er det nu, man siger, Jensen? Yamaha, det skal man have. Det skal man have. Det er noget med, at den har 12 højtalere, de her Yamaha. Det er flere end Maximo, der ejer overhovedet. Så det er bare fuld gas på, og så er der uge af. Ja. Fyldt med kø over det hele, Der er du. Der er kog over det hele, du. Og prøv at se her foran. 3-zone klimaanlæg. Hvordan åbner klappen her, Jens? Det er her med I se, Jeg skal hvordan se man det åbner hele. om bagved. Jeg skal se det hele. Det Vi skal her, se det det hele. er Ingen altså. Ballum. Ja. Der kan jo være en Er hel der en, der palet åbner bajer den? derom jo. God. Der kan i hvert fald stå en barnevogn og en palet bajer. godt være noget, det kan jeg godt sige dig. Der kan du godt få en lur. En palle? En palle. Ligesom sælgeren. Ja, han hedder også Palle. Palle, han har nok... Men som sagt, så er det den første og eneste lige nu. Vi får nogle flere, måske midt december, hvis man kunne tænke sig sådan en. Gummimåtter og alt muligt lækker. Det er lækkerier. LED, du. LED-lys. LED-lys. Hvor langt kan den køre på? Det er en plug-in hybrid. Benzin. En 2, hvad var det, der stod? Det tager vi senere. Hvor langt kan den køre, Jensen? Hvor langt den kan køre? 60 kilometer i mark. På ren el, 85 kilometer. 85 kilometer. Det er lidt mere end de kraftedeme andre plejer, når de er plug-in. Det er mange gange ud til Ringerup og ind til byen. Eller, man gør. Og der er så alligevel ikke så mange gange, hvis vi skal holde i kø hele tiden. Nej, men det er kun de dårlige tider lige nu. Nye lygter, altså der er sket noget helt andet i forhold til den gamle. Eller gamle. Det er den nye. Det er den helt nye. Det er den nye nationalbil. Det er på den nye platform, det er nyt chassis og alt det her. Prøv at se en fed røv, den har. Og hvad energiklasse var den nu, den havde? Energiklasse A, så den kan Plus. Man gør næsten verden til et bedre sted ved at køre i den, ikke? Det gør det jo. Ja. Deres auto. Og du kan købe den i deres auto. Hvad har den på taget her? Den har også et fint panoramasoltag. Det er ellers kun for de rige mennesker i Odense. Ja. Skal vi prøve, der er noget med et head-up display eller noget. Head-up display, det har den Kan vi lige få noget tænding og på, den, Jensen? Det kan du tro. Nu sætter vi os Lad os lige ind. høre Monster. Billigste i afgift også. Hold kæft, mand. Der er jo elsæder i også. Hvad? Der er elsæder. Nej. Nå, Der var et eller andet med, at de kan varme, og hvad gør de mere? Massage. Massage. Kan du også få den med? Du kan tilkøbe det. Altså ikke, du køber ikke også, men det kommer ind i sæderne, du ved. Så du får massagen. Ikke af Dennis. Ikke mig, nej. Kan ingen, altså ikke. Gar så. Head-up display. Ja. Det er sådan totalt fed Top Gun-agtig. gearstang her. Og alle mulige modes, du kan køre i. Eco, Power, Normal. Det er så ikke det, vi kører i. Du er ved. Ikke du er ved. Det er normalt. Det har vi aldrig prøvet før. Hvad fanden betyder det? Og så kører... Nej, hvis man er fuld, eller Hvis hvad? du er fuld? Nej, det er noget med, hvis det er glat. Og hvis hjulet punkterer eller noget.
Eller terræn måske. Og Hvis det, hvis det sneer. hvis det Hvis det sneer, så sætter du den hvis der. julemanden... Hvis Nå, julemanden nej, er det. snow mode må det Snow være. mode. Hvad er det her? Det står et eller andet sted. Det ligner stormalene-kørsel. Ja, eller sådan stormalene-kørsel. Så det noget. skal vi prøve. Den kan en det dag. hele. Den kan lidt af det hele. Dem, ja. Og der var faktisk også ølholder bag. Så du det? Ikke der bag. Helt bag. Helt bag. Helt bag er der ølholder. Ja, det er ellers ikke normalt. Ja, det er Lækkert ikke med normalt. panoramatag og Ja, lækkert soltag. virkelig lækker kabine. Det føles som en dyr bil, vil jeg sige. Rigtig dyr bil. Der er i hvert fald noget helt andet over den i den her Outlander i rigtig forhold til de andre, synes jeg. Der er virkelig sket noget den her gang. Stilren indvendigt. Det må man sige. Ingen af sig. Jo. Ja. Og det er noget med, at man kan få miljølån til den her og alt Det muligt, kan du fordi i den hvert er fald. så energivenlig alligevel, selvom det er en stor Så bil. banken siger ja. Lige meget hvad. Det er lige meget, hvad du laver næsten. Du. Flaskedreng, brusen i eller et eller andet. Bilen kan blive din. Ja. Ja. Hvad er der en ordentlig alufælde der? Ja. Hvad står der her? Nick og Jay størrelse. Nick og 20 Jay. tommer. Vi kører kun 20 tommer. 20 tommer. 20 tommer alu. 20 tommer. Allo! Ja, fed bil. Det er en mega fed bil. Så Kom ned og se den ned. kom ned til deres auto, se bilen, Kom ned og se. og så få et tilbud på den. Der er Minuit-lån, eller hvad det hedder. Der er mange muligheder for, Billigt at lån, den her ja. bil den kan blive din. Der er forskellige varianter af den. Der kommer som sagt en del. Den her, det er sådan lidt en luksusmodel. Og alligevel nogle ting, der er valgt fra. Det kan man jo nærmest vælge sikkert, som man gerne vil. Så det er bare at De tage siger, fat i ingen er nogle af så sælgerne bad. hernede Ingen er så bad. i deres super fine showroom her. Ja, Jeg slukker det må den man lige. sige. Det må man sige. Der er sket noget. Fed bil. Fed bil. Kom ned og køb den. Køb den. Køb den. Køb den før din nabo. Ja, det havde jeg gjort. Deres auto, Milan, der kunne leve. Kom ned og se den. Yes! Skal vi lige tage lidt indeni? Der har vi også glemt. Det må vi klikke til. Så lidt ind. Vi skal da lige have lidt af det tekniske også indeni. Nå, Knudsen, er du klar? Hvad skal der ske, min ven? Nu, min ven, så skal vi ud og køre en Navo E5. Rock! Rock! Naver E5 Rock! Plug-in hybrid igen. Igen. Noget af det populære her i landet, det er noget Og med så er det afgiftsregler. nok og noget. Grønlands billigste bil. Og så er der 7 sæder i. Så meget bil for pengene. Du kan købe den her fra 239.500 kroner. Det er fandme billigt. Det er kraftedeme billigt. Og ved du hvad? Der er 6 lige års se, mand. fabriksgaranti. Det er 6 år. Det er sgu da længe, Jensen. Det er rigtig længe. Så har du næsten betalt bilen ud. Ja. Hvis du ikke bare kører den med det samme, hvis du er mega rig, ikke? Skal vi prøve en tur, cruise eller en hvad? aftentur i den? Skal vi tage en aftentur og se, En lille hvad der sker aftentur. nu? I den her Naver Rock. Og super fed gearknop igen. Yeah. Og så kører vi derudad. Vi tænder lige for lyset, så folk de kan se os. Det er også vigtigt. Det er også husk lys for helvede. Prøv lige at se showroomet. Gas. Det er altså et lækkert showroom, vi har fået der. Kan jeg vide, hvordan Sissimio har det i dag? Ja. Jeg har ikke hørt fra dem. Har du hørt Der fra er dem? helt stille, så ved man godt, hvad det betyder her. Har de haft nogle fly i dag? Det tror jeg ikke. Flight radar aflyst. Flight Radar Commonia. Ja, ja. Prøv at se, om det er Juletræ! Vores træ er større end jeres, Sissimio. Hvor den kører til op? Gå her. Der skal vi op. KNR. Der skal vi Der skal snart vi op på torsdag. Torsdag må det Torsdag, være. op og snakke med dem. Spændende. Så vil de høre, hvad vi har gang i. Hey, orden med vesten. Du husk parasollen næste gang. Det er ikke smart, når man løber. Nej. Med mindre du løbetræner rigtig meget, så du har at, lidt du lidt gerne vil være stærk og sådan i noget. den ene arm Og kan bremse. og kan bremse. Vi lukker lige her. Det kan de Og nok lige se ikke. alt det julelys. Hva? Bjælleklang. Bjælleklang. Ikke nogen refleks. Prøv at se, hvor mørk han er. Nej, vi var ved at køre ind i ham. Det var lige før.
kun 7 meter fra. 7 meter fra at køre om ned. Og den første rundkørsel. Snart historie. Snart historie, ja. Der er lyskryds her. Delte meninger i byen, kan man høre. Vi må se, hvordan det virker. Det er lyset deroppe fra vores internationale Prøv at se lufthavn. lufthavnen. Rotorget kører derop. Det betyder, at trafikken kører. Det betyder, at der kan komme en flyver når som helst. Nå, som helst. Hold da op. Kan jo se 100 kilometer, Jensen, i det vejr. Ja. Minus 1 grad. På, Vi kører lige forbi Nuussuaq. Jeg skal lige se, om drengene i Nuussuaq synes, om det er en fed vogn. Må hellere lægge sæderne lidt tilbage. Så, Nu går den allerede i Nuussuaq-mode. den siger, alert, pas på. Alert. Pas på. Pas på, du er i Nuussuaq. Du kører et farligt område. Ham der, han vil gerne dø. Ingen refleks. Ingen refleks. Ja. Få dig en. Det kunne være, at vi skulle spørge nogen, om de har reflekser, så kan vi dele reflekser ud til folk, der ikke har. Det skal vi da snart have gjort. Nogle parasolreflekser. Det kunne se godt ud. Fortæl mig mere. Forskellige farver. Nej, nu glemte jeg at dreje den herned igen. Ej, Nå, vi kører herned. Øj, der er næsten en, der har samme hus, som jeg har. den er rigtig Men flot, han har ikke? ikke været i Jeg har indeskætter. ikke fået den i en fase, men hvem ved? Så kører vi. Så kører vi lige. Tager vi den lige sådan her. Ja, vi skal lige... Rappers. 50 Cent, hvad fanden er det? Lige se, om de kigger på. Der er ikke nogen på Hvad arbejde i fanden, dag. de holder fri i dag? Det er jo... Det er Jamen, det er Knudsen, jo- det er blå mandag. Det er sgu da mandag, du. De vågner sgu da ikke om mandagen. Det ved alle og enhver dag. Og der Men har folk man en, er- der er en øl der. Folk kigger. Ja, det var der. Ja, Det er en dash. det kan du bare høre, eller hvad? Det kan jeg høre. Okay, nej. Land! Nu, velkommen til Nuuk International Lufthavn. Ladies and gentlemen, prepare for landing. Husk parasol og spænd sikkerhedsselen. Hvad fanden, det virker bare nu. Nu skal vi ned til Nuuk Center og se, om vi kan Det parkere. var godt, du sagde det, ellers havde jeg glemt Ja, det så har igen. han glemt det igen. Åh, her er der kørt ren med en med gammel vilje. vogn. Hold da op. Det var den første bil, jeg stjal som 16-årig. Nej, er det rigtigt? Den er ikke så miljøvenlig, skal jeg så hilse at sige. Så skal vi Man se. skal huske at se sig for, når man går over vej. Altid. Det hedder venstre, højre, venstre. Han er 14 gange eller et eller andet. Så er der trafik i kælderen. Der er en, der tror, de kører med trailer eller et eller andet. Han tror, det er en lastbil. Godt. Hold da op. Kæmpe Ja, det er en ravfire. næver. Ja. Så den ikke. Høj, der er også et juletræ her. Hvad har vi set? Nummer 73 juletræ nu, eller sådan noget? Skal vi se, om jeg kan finde ud af at bakke ind her i den her... Vi skal da lige se det. Lige sådan her. Så viser vi lige drengene, hvordan man gør. Sådan. Prøv at komme og se her. 7 personer eller kæmpe bagage. Kæmpe bagagerum. Er jo ny. Der kan ligge rensdyr eller en palle øl eller et eller andet. Der kan i Eller... hvert fald ligge et par øl, og hvis det er, kan vi ud og køre med alle vennerne, eller bare have svigermor med. Og du, Så ikke? er det meget godt, Så man sætter lige du bare lige de 2 sæder op her. Badum! Så har du en 7-personers bil og et ikke så stort bagagerum. Du kan stadig have 4 rammer øl herom. Det er rigeligt. Til turen. Lige til turen. Fra Lige så man kan komme lidt til... Ja. Flot vogn. rigtig fed vogn. Og det med manuel klap, Hold Det- da. det- det kan det altså gode også gamle, et- men det går meget hurtigere. det, Bam! det er Og til, så er det, det er jo- til dem med ADHD, det er ligesom os. De gider ikke stå og vente på den der elbagklap i 10 minutter, der prøver at lukke. Det virker, det der. Fed vogn. Hvad? Ja, Den kan det hele, gør. det må man sige. Det må man sige. Skal vi ud og prøve en lille sidste tur op gennem byen eller et eller andet? Skal jeg prøve den, eller Skal hvad? du lige, vil du have lov at prøve den? Det kan Du har kørekort, ikke? Ja, endnu. Mikrofonerne er tændt der. Jeg håber jeg da. Så er alligevel lidt plads, ikke? Altså det der blinklys. Det er altså en lækker lyd. Jeg håber, folk kan høre det derhjemme. I stuerne.
Eller... Altså, vi skal også ud og prøve sådan en der, hvad hedder de? De der Rolls Royce. Det virker. Skal vi se, om den kan dytte? Yes, de vinker. Barcelona! Selvfølgelig vinker de til Selvfølgelig næver. gør det. Vi kører næver. Så. Der er løbeklubben. Der er løbeklubben. Jeps. Sådan du. Hey ja! Hey ja! Hey ja! Hey ja! Hey ja! Hey ja! Sådan du. Ja. Nu jagter vi. Der er biljagt. Nu jagter vi Biljagt næver. allerede i første afsnit af parasollerne. Biljagt. Og den drejer. Og den drejer. Skal vi prøve? Vi ser lige. Vi ser, hvor han kører hen. Vi ser. Tænk, hvis han bare bliver ved med at køre, fordi han er bange for, at der er bare nogen der. Om lidt så kommer vi. Hvad fanden er det, der følger efter mig? Så, han drejer. Skal vi prøve? Vi fanger ham på en parkeringsplads, så spørger vi ham, om vi må interviewe ham. Og 30 sekunder. Ej, prøv at se, hvor godt han kører. Det ser godt ud næveren, når man ikke selv kører i den, og lige ser den, ikke? Den er fin. Den kører også hurtigt. Han kører hurtigt. Han tror, han bliver jagtet. Det gør er det, man ved jo ikke, om det er en familie eller en russisk mafia, der kommer kørende i den. Altså, den er sådan lidt all around, den her Naver-Rock. Naver. Vi ved ikke, om det er en... Rock. Der var et brand der. Men da hun havde heldigvis... Hun har styr på det. Refleks. Ej, jeg tænker, hvad sker der? Skal vi droppe? Nej. Vi spørger lige. Vi tager chancen. Ellers så er de ved at ringe til politiet. Der er altså nogen, der følger efter. De bliver bare ved. Hvad kører de i? Naver. Sej, hvad vil han? Er det ikke nogen, du kender? Hold lige, Jensen. Hallo? Halløj? Hej? Nå, den kører igen. Den kører igen. Nå, de gider ikke snakke med os. De vil ikke snakke med os, det er okay. Det er også så fint. Vi lader ligesom om vi også skal... Det var bare fordi, I kørte i en Naver. Ja. Fed bil! Det er en fed bil. Det er fordi, vi kører også rundt i en. Vi vil bare snakke med jer. Det er i orden. God aften. Han er travlt, bror. Vores Naver-bror. Naver-brødre. De troede nok, det var panserne. Pirattaxa. Pirattaxa-politiet. Nej, det er egentlig dejlig lille tur i Naver. Ja. Meget bil for pengene. Rigtig meget bil for pengene. Ned til Palle. Det er nok, det er nok Grønlands billigste nye bil. Ja, i hvert fald, hvad vi ved ellers. Hvis du kender nogen, der sælger en billigere bil end en Naver, som er lige så stor, så vil vi gerne høre fra dig. Uanset hvad, et eller andet, hvis du har en virksomhed, fabrik, et eller andet spændende. Et eller andet. Hvis I vi besøger alt fra dyrehjem til... Og vi prøver alt. Vi prøver alt. Bare kontakt os. Skal vi ud og besøge jer? Vi vil gerne. Har vi en mail? Det har vi ikke. Har vi ikke det? Har vi en mail? Det har vi. Den kommer til at stå lige her. Den kommer til at stå et eller andet sted. Ellers så kontakt os på vores sociale medier. Ja. Og dem lægger vi op, hvor de står her. Yes, lige præcis. Sådan. 400-vejen, Grønlands svar på motorvejen, autobane. Men dejlig oplevelse i Naveren også. Ja, rigtig fed oplevelse. Og fedt deres auto gad at låne os bilen. Tak fordi vi måtte prøve. Vise den lidt frem. Vi tager ikke parti for nogen. Overhovedet ikke. Hvis der er noget, vi skal prøve fra jer af, så ring til os. Skriv til os et eller andet. Alle er velkommen. Yes. Bare vi er velkommen. I'm a Dutch! Lyshåner! Vi kører helt udenom. Vi kører 8 meter udenom af respekt. Mindst 8 meter udenom. Det var der i hvert fald. Prøv at se en masse fedt liv. Det flotte showroom her. Helt med neighboren. Jamen, man har næsten ikke lyst til at aflevere den, hva'? Nej, tror du ikke bare, vi kan beholde den? Det er sgu da ikke. Prøv at se, hvor mange biler de har. Han holder det oppe. Han vil have den tilbage. Fed bil. Super fed bil. Kig ned til deres auto.
få et tilbud. Hej der. Husk parasol. Vi ses. Deres fine showroom her udenfor i mørke. Hyundai. Deres auto forhandler Mercedes, Yeah. Toyota, Mitsubishi, Hyundai Hyundai. og Naver. Naver. Kommer nok op der måske også. Det er jo det er en stor nyhed også i landet. En fed showroom. Virkelig flot. Der er 19-20 biler derinde. Ja. Og så har de vist noget lagerplads ovenpå også. Det Så kom ned til Industrivej, lige så snart du ser det her. Drej træk til håndbremsen. Træk håndbremsen, drej til venstre. Gå ind til venstre, Palle så sidder og Palle. sig, jeg vil gerne have en ny bil. Jeg skal bare have den nu. Den er længere nyt. Og hvis det er, så også bare snak med banken. De giver penge ud til højre og venstre. Ellers så dankort. Bare på beløb. Bobbelop. Så kan man Egentlig er. Ja. Men her der er deres værksted. Kundehenvendelse. Så du Juletræet går dækker derind. lidt. Og de har også juletræ. Ja, der er også en Naver. Yeah. Det er deres udlejningsbil. Ja. Men ja, Ja, tag ned og besøg dem. lille vi ses. Skal vi gå hjem af? Vi har jo ikke nogen Naver, Jens. Vi har ikke nogen næver desværre, så vi går hjem. Vi ses. Følg med næste gang. Følg med næste gang, hva'? Find noget spændende til os. Og husk at like og subscribe. Ellers så kommer vi ikke videre. Husk det. Det er meget vigtigt, at I følger os. Det går liv. Husk parasollen. Husk parasollen for helvede.